I dag har Klima- og Miljøudvalget givet en ekstra bevilling, og det er efter aftale med forligspartierne. For alle 19 kommunalbestyrelser bakker op om udfordringen her med de grønne arealer. Vi skal sikre selvfølgelig noget trafiksikkerhed, men vi må også bare erkende, at vores budgetforlig har taget for mange penge væk fra de grønne områder. Så det er dejligt, at vi nu gør noget ved det, og jeg vil også godt erkende, at vores by ser simpelthen for sløset ud. Så dejligt, at der nu kommer til at ske noget.